de studerende kommer med en lang række gode erfaringer. Og det, de skal møde, det er jo nogle teoretiske perspektiver, som gør, at de lige pludselig kan se sig selv lidt udefra, eller de kan se sig selv med en lidt større afstand, og på den måde blive klogere på, hvad er det egentlig, de selv har gjort i den situation der? Og hvordan kunne jeg gøre, hvis jeg kommer i den, skal løse et problem og komme videre med det? Det er det fjerde job, jeg sidder i undervejs. Jeg har også været lang tid om at tage min uddannelse, fordi jeg har egentlig prioriteret at tage et fag i gangen. Fordi det er vigtigt, har været for mig, at det netop er en praksisnær uddannelse, at jeg har kunne prøve ting af i praksis og fundet ud af, hvordan teorierne spiller ind i min hverdag. Mere end det handlede om at blive færdig på tid, så handlede det om at kunne gøre uddannelsen brugbar for mig. Det vil sige, det der grundlæggende sker, det er, at der opstår en dialog, en sparring imellem os som underviser og vores studerende på den her uddannelse her, og vi får hele tiden bragt nye, konkrete erfaringer i spil, og vi gør det på en dialogisk måde. En af de ledere, vi har afsted på uddannelse, har besluttet sig for at skrive om den forandringsproces, det er at flytte ind i et nyt universitetshospital som en del af sin opgave. Og det er jo i virkeligheden det, det hele det handler om, at man får en teoretisk viden, som man kan anvende på sin praksis for at skabe den forbedring eller den forandring, der er behov for.